Bogen, sådan som jeg har vist dig. Med begge hænder, okay? Sådan her. Du må ikke begå drab. Så, shh. Hun fatter ikke en brik af, hvad hun selv siger. Daniel, din søster, hun gør det jo så godt, hun kan ikke. Hun er ikke min søster. Hold op med det der! Du skal elske din næste som dig selv, uanset hvad! Daniel! Der skete ikke noget, vel, skat? Er du klar? Det var godt. Svært, den der ting. Hejsa. Er du ude og... Er du ude og lufte hunden? Hun kan godt tage en. Ja. Ja. Hvilket vi så det udenfor, men der står faktisk skilt, hvor der står... Ingen dyr i butikken. Hold nu op. Hun gør jo ikke noget. Det ved du også udmærket godt. Hørte du ikke, hvad manden sagde? Kom, Anna. Kom. Fucking weirdo, man. Så, hold nu op med det der. Hvad? Lad hende nu være, ikke? Hørte du ikke, hvad jeg sagde?
Come fuck ham. Nej, Anna. Lad være. Stop nu. Så er det nok! Ja, hallo? Far? Daniel? Daniel? De tager Anna fra os. Du beskytter Anna, ikke? Der kom to mænd. Far, vi skal have dig over på et hospital. Op og sidder her. Kom. Du bliver her, Anna. Anna, jeg kører far på hospitalet, okay? Forstår du, hvad det er, jeg siger til dig her? Hvad? Ved du hvad, jeg gør tingene på en anden måde, okay? På min egen måde. Anna, Daniel bestemmer. Forstår du? Hør du ikke? Gem dig, Anna. Far, kom så. Ikke også? Anna, hun er blevet store, hva'? Hun faldt fra himlen. Så er vi lige straks, far. Det var Guds plan. En gave. Hun har ikke andre end dig, Daniel. Hun er farlig for folk, der ved hende noget ondt. Hun, det er hendes tro for Gud. Og det gode, det betyder alt. Lad nu være med at bekymre dig så meget, far. Far? Daniel, mand. Hvad så? Længe siden? Ja, for helvede, mand. Gud, min far ikke også en alvorlig syg. Det er meget vigtigt, at jeg kommer på hospitalet med ham. Hey. Hvor er din søster? Jeg har jo ikke nogen søster. Nej, det er rigtigt. Kan du åbne bagagerummet engang? Ja. Jeg kan forstå, hvordan du har det. Jeg bor sammen med sådan en fucking freak, det må være et helvede. Man skal holde sammen, ikke?
passe på hinanden. Man kan ikke bare lade sin egen i stikken, vel, Daniel? Prøv at høre, min far, ikke også? Han er alvorlig syg. Jeg skal virkelig... Daniel, jeg tror, din far er død. Far! Hey! Far! Far, vågn op, far! Far! Er du en af os, Daniel? Er du virkelig en af os? Ja. Velkommen hjem, Daniel. Anna, vi driller bare. Hvor er du henne? Hey, hey. Idiot, mand. Hey. Kom. Fuck det her. Lad os gå ud herfra, det stinker. Daniel, Anna er en af os nu. Husk, du skal altid elske din næste, ikke? Uanset hvad.
far, han er død. Men jeg er ikke far, vel? Og jeg gør ikke tingene på hans måde. Ja. Sidder sgu da lige der, mand. Gå nu bare hjem, drenge. I har ikke noget at gøre her. Slap af, Daniel. Vi vil bare gerne have hende, okay? Hør du efter, hvad jeg siger, mand? Hvad sker der for dig, mand? Daniel, slap da fucking af. Ja! For satan! Oh, fuck. Shit, hun. Slip den fucking køle! Slip den! Hvad fanden har du tænkt dig? Er du nødt til at passe på hende, hva'? Du er en af os! Hvad har du tænkt dig? Hvad fanden har du tænkt dig? Hva? Kig på hende! Kig på hende! Kan du ikke se det, hva'? Hun er affald. Hun er min søster.
Jeg skal nok passe på dig. Daniel! Daniel! Du er altid ved os.